Man kunne bruge et ord ad gangen, og for eksempel kan I tage et eksempel herovre. Og det skal være tredje person. Det må ikke være en jeg-fortæller. Hans. Var. Utrolig. Glad. For. Sin. Vest. Der. Ja. Lave. København. Og. Det. Værsgo. Var. Og man kan godt sige punktum. Den bruger man ikke her. Værsgo. Velkommen til mit program om grøntsager. Rigtig sjovt. Jeg har valgt velfærd guitar for at blive bedre til guitar og lære sig guitar. Det er rigtig fedt. Ja. Hvorfor? Fordi det er meget mere smidigt, og det er rigtig fedt. Altså, det er et decideret boldspil, så man kan gøre boldspasser. Så skal vi have beboerne i musik. Så skal vi have show, ja. Og så skal vi finde ud af, hvilke elever vi skal. Ja. Hvad så? Hvad er I ved at lave nu? Vi er ved at lave et storyboard, og ved at planlægge præsentationer og interviews.